At vi stadig har en solid klimakrise, det er næppe en overraskelse, og vi leder med lys og lygte efter måder at spare CO2, hvor vi kan. I Horsens går en mand og bygger på en idé, der kan hjælpe os med at lagre CO2 og samtidig lave energi. På en både regnvåd og solrig oktoberdag står det ikke helt klart, at klodens klimakrise måske kan løses af hønsemøg. Jeg synes efterhånden, det her det ser lovende ud. I en fabrikshal i Horsens står en maskine, der kan noget helt specielt. Den kan omdanne hønsemøg til biogas, og vi kan bruge en hvilken som helst biomasse, og der bliver et restprodukt, som indeholder kulstof, som når det bliver tilført jorden, så har man reelt bundet CO2. For at få anlægget til at fungere, fyldes for eksempel tørt og pulveriseret hønsemøg ind i maskinens ene ende. Når det udsættes for over 800 graders varme, forvandles hønsemøget så på under 1 sekund til gas og kulstof. Og det kulstof ville ellers under normale omstændigheder være blevet til CO2. Det fine kulstøv opstår, fordi processen er så kontrolleret, at den foregår uden ilt, som ved en normal forbrænding. Sådan kommer CO2 til at se ud, hvis man undlader at tilføre luft i den proces, som vi går igennem. Og det, der er tilbage her, det er kulstof og de mineraler, som ellers har været til stede i det oprindelige materiale. Kulstoffet kan så bruges som værdifuld gødning på landbrugets marker, samtidig med, at CO2'en formentlig forbliver i jorden de næste århundreder. Det fantastiske ved det her er, at vi omdanner affald til energi, samtidig med, at vi fjerner CO2 fra atmosfæren. 1 kilo af det her stof vil spare naturen for 3 kilo CO2. Anlægget kan også køre på meget andet end hønsemøg. Vi kan bruge alt slags affald, halm, slagteriaffald, plastik og endda så galt bilskrot. Lagring af kulstof i biokul kan være et tilskud til den nødvendige reduktion i udslip af CO2, vi er i gang med i Danmark. Klimaloven fra 2019 fastslår, at vi skal reducere vores udslip med 70% fra det niveau, vi havde i 1990. Og efter en forøgelse her i midten af 90'erne, så er det faktisk gået den rigtige vej i et nogenlunde tempo. Jeg har suppleret tallene her, som er fra Center for Miljø og Energi, med nogle fremskrivninger, sådan en lineær fremskrivning i 2020, 2025 og 2030. Og jeg synes, det viser med al tydelighed, at det gælder altså om at holde næsen i sporet, og det kan være, at biokul er en del af den løsning. Derfor har jeg fået besøg af en, der kender noget mere til det her biokul. Det er dig, Jørgen Olesen. Velkommen til programmet. Tak skal du have. Jørgen, hvad er egentlig potentialet i biokul i Danmark? Jamen, jeg tror, i Danmark kan vi godt snakke om flere millioner ton. Det her kan bidrage med, at vi får lagret kulstof i jorden. Og det vil jo så være hver eneste år, at vi har de muligheder. Mm. Hvor udbredt er det her i Danmark? Jamen, teknologien er der i og for sig. Vi kender den godt, og der arbejdes med den her og der, men i ganske lille skala. Så vi er jo ikke kommet op og har fået det ud og virke, der på nogen måde, så at sige, bidrager. Nej. Der er 2 ben i det her. Der er noget biokul, noget kulstof, som man kan pløje ned i jorden, og det kan så forøge jordkvaliteten, har jeg forstået. Ja, vi får både noget kulstof, og vi får noget næringsstoffer, og også lidt sikkert forbedret funktion i jorden. Men der er også noget med, at der kommer noget brændstof ud af det, altså noget biogas eller noget metanol eller nogle... Ja, der kommer nogle gasser ud af det her, og de kan så opgraderes, eventuelt sammen med noget vindmøllestrøm, eller hvad det nu måtte være, til nogle flydende brændsler, som vi jo så kan bruge i vores transport, enten på land eller i flyene. Hvad skal der til, for at det her det bliver udbredt? Penge. Penge. Altså sagen er, at der jo ikke noget, der kommer af sig selv. Nej. Der skal investeringer ind i det her, og der skal også være en villighed til at betale, så at sige, for det. Dels for de brændsler, vi får ud af det her, og også for det, der så skal parkeres i jorden. Nu er det jo ikke, vi er jo ikke alene i verden, og jeg ved også, der er andre i verden, der beskæftiger sig med det her. Hvor stort er det derude? Jamen, det er jo ikke stort ret mange steder, fordi det er igen det her med, hvordan betaler vi for den. Men der er jo steder i verden, hvor man har en lang ringere jordkvalitet, end vi har i Danmark, og hvor den effekt, noget sådan biokul, hvis man går til Afrika eller sådan nogle steder, hvor man virkelig også kan få boostet udbytterne i afgrøderne ved at recirkulere det her til jorden. Jørgen Olesen, tak fordi du gjorde os klogere på det her. Velbekomme.